sammen. Kan du kalde Dreambox med Lukas? Ja, i dag der spiller vi. Kan I se den flade controller her i baggrunden? Og foråret Philip. Hvad så, Philip? Rainbows! Rainbows! Hvad så, Philip? Rainbows! Kan I se det rainbow for der har rundt med en sindssyg? Hello! Panda. Hello! Hello! Men Hvad her skal i vi dag, spille? vi skal trykke play over på den her knap her. Eller en af de her skilte. Hvad skal vi spille? Vi har Vi spiller! Bilbo! Team. Vi Skal vi spiller Party games! Dragon Wars. Dragon Wars. Dragon Wars! Dragon 3, Wars! 2, 1. Woohoo! Yahoo! Yeah! Woo! Hvad er Dragon Wars? Jeg har aldrig spillet det. Dragon Wars er... Skov. Dragon Wars. Nå, det har jeg spillet. Dragon Wars, det kan jeg ikke huske, hvad er. Det er hvor Ender Dragon kommer og ødelægger en hel verden, og så kan man løbe væk fra den. Nå ja. Det er det der med Twilight og... Gamer må gerne starte snart. Ja. Kan man ikke kaste mig? Prøv lige at se det her skin, det er awesome. Prøv lige at se ham der. Det er Masser af mennesker skins. Ah. Stampy. Ah. Stampy. Stampy long nose. Stampy. Hvor har næse? Ham her. Det er et sejt skin. Der er lavet en kopi af dig, Philip. Bare en slim. Nej. Hvor starter gamet? Vi starter under 16 inde på det, men det gider jeg ikke lige på. Men det bliver vi nødt til. Jo, vi starter lidt. Yeah. Let the games begin. Woo. Jeg gemmer mig i det. Nej. Nu slutter det. Jeg gemmer mig i det sorte. I kan ikke finde mig. Ja. Sten. Du kan ikke se mig, Lukas. Stikker bacon ud. Bacon er jo. Du vil sætte lidt op på en tallerken, så kommer du. Mere mørk. Dragon Wars begin. Ja! Det er for højt. Boing, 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 boing. Boing, au. Boing, One. boing, boing. Bla bla. Eksplosioner! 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 Fuck. Så mange eksplosioner! Bygge. Der er så mange eksplosioner! Fuck, vi skulle. Jeg er døde. Den dræbte min ven. Jeg er død. Jeg lever stadig, men... Right. Der er så mange eksplosioner, det er uhyggeligt! Right. Drenge, jeg fik. Nej. Det vil jeg. Hej! Følg mig. Hej! Følg mig, han rammer. For helvede. Ja! Live. Hej! Der er mange eksplosioner! Der er så mange eksplosioner! Drag! Nej, der er Det er mig! Er du drag?
Dragon Knight. Jeg vil også være en drag. Nu er jeg. Ja. Der er en drag. What? Hvad er det her? Hvorfor kan jeg ikke styre den? Hvordan styrer jeg den? Kan man ikke styre den? Non-dragons. The derp. Gør noget. Lukas til mig, for helvede. Ja. Nu bliver jeg tilbage. Ej, jeg har 2. We do the dragon hall. Så ikke graver? Dukker, jeg kommer. Du skal ikke angribe mig lige nu. Jo, jeg skal. Nej. Okay, Philip. Jeg fik en. Ja. Fuck, jeg lever nu. Det gør jeg også. Boom. Jeg er drager. What? Au. I'm a dragon. I'm a dragon slayer. I'm a dragon. Nu er jeg drag. Thank you, lille drag. No, master. Stor master. Use force. Pew, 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 pew. Bang, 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 Fuck bang. mig, det går. Så mange eksplosioner. Så er man en drage. Ja. Au! Hey, fuck my friend. Jeg døde. Jeg bliver nødt til at vente i 2 minutter igen. Tower Smash! Bam, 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 bam. Jeg vil slå på dig. Jeg slår på en mand. Haha. Ja, Hey! det er mig. Dragon War! Tak. Au. Lukas til mig. Philip. Back. Yeah. Right click, I'm a dragon. Er du en drag? Ja, Wow! I'm a dragon. Wow! Wow. Wow! Jeg er en farlig drag. Wow! Ah! Bum. Nej, jeg må være en drag nu. Jeg vil være en drag. Fush! Den er cute. Jeg har en cute drag. Oh nej, dragon. Der er ingen drage. Jeg er ikke mere. Jeg er drag. Ah, Boo!
har jeg ikke nogen drager mere. Dragon! Dragon det er Destroy it. Super Slayer. Ja. Pjav. Du kom på tredjepladsen. Men det er Ah, Philip, det gjorde det der. Hvad? Du råbte. Ja. Jeg fandt en mystery box. Det gør jeg. Og jeg får en Hvor kan man egentlig åbne dem henne? i boksen. Hvorfor får jeg aldrig nogen? Jeg har en jordhat. Jeg vil have en jordhat på. Hvor er du henne, Lukas? Jeg går. Hvor? Hvad for en lobby er du i? Lukas? Jeg er i lobby 18. Kommer lige ind. Jeg går i lobby 1. Hvad får jeg? Lukas? Hvor er Lukas? Hvor er du, Lukas? Lukas, er du i lobby 1? Ja. I want Hvorhenne? Der er du! Jeg har fået en hat. Jeg har også en hat på. Jeg har fået en A-hat. Kom i lobby 1. Hvad er klokken? Okay, jeg må spille lidt mere. Skal vi ikke også snart til at stoppe videoen? Jo. Vi tager et tak game fordi I til. så med. Og ja, farvel. Farvel. Bye.